Mit navn er Maria, og jeg er rejseleder for Primotours her i Civita i Grækenland. Lige nu der står jeg på Civita Diamond Spa Resort, som også er en del af vores Visit Sun-koncept. Som I kan se bagved mig, så har vi en helt fantastisk udsigt ud over det Ioniske Hav. Her kan man både sidde oppe i restauranten, som ligger foran mig, eller ligge ind i de mange lækre pools her på hotellet og nyde en flot græsk solnedgang. Hvis man ikke er så meget til pools, så finder vi altså en strand kun 800 meter væk her fra hotellet af, hvor man kan svømme i græsk havvand. Inde i Civita by, der finder vi en hyggelig havnepromenade, hvor man kan sidde og nyde lækre græske retter, samtidig med at man har udsigt ud over Civita havn med solnedgangen i baggrunden. Her på hotellet, der har vi en værelsestype til hver en smag. Vi har både junior suiter, og vi har bungalows med private pools, og så har vi også dobbeltværelser med havsigt. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer her i Civita. Vi ses!